Ja, det var ikke vores tur. Vi ville ikke se nøgne mand. Det er meget bedre med censur. Så vi valgte en ny vej. Ja, den vej, den var god. Vi fyldte Europa med kirker og førte hans budskab ud. For hvis du kan lide middelalder og sin bodskirkekunst, hvis du går ind for fordalt samfund og vil hjælpe din bros, hvis det himmelske har faste prioritet og det jordiske har ingen, så er middelalderen vejen frem. Det er det bedste hele dagen lang. Hvad det værdige individ fra det vi i ridder viser sær. Vi ville kun have slægten som det i Ebbe Skammelsons gær. Vi ændrer billedet sin fra græs til Gud og fra harmoni til dynamik. For det kristne er det gode og det græske kan vi ikke lide. For hvis du kan lide middelalder og sin brudskirkekunst, hvis du går ind for fordalt samfund og vil hjælpe din bros, hvis det himmelske har faste prioritet og det jordiske har ingen, så er middelalderen vejen frem. Det er det bedste hele dagen lang. Så lange historier og brugte syrebadsteknik. Trylleviserne blev korte. Harpens kraft fik dynamik. Vi stoppede med at snakke følelser og brugte meget mere formelt sprog. Nu var følelser kun udadtil. Det var en uskreven lov. Hvis du kan lide middelalder og sin brudskirkekunst, hvis du går ind for fordalt samfund og vil hjælpe din bros, hvis det himmelske har faste prioritet og det jordiske har ingen, så er middelalderen vejen frem. Det er det bedste hele dagen lang.